blev det skærtorsdag, og Jesus holdt et måltid, det sidste måltid, sammen med sine venner. Det er sidste gang, vi skal spise sammen, sagde Jesus. Så tog han et stykke brød op fra bordet, og han bad til Gud og brød brødet i stykker og sagde, dette brød er min krop. Spis det nu, men I skal også gøre det, når jeg er død og borte. Sådan skal I huske mig og alt, hvad jeg har gjort. Bagefter så tog han vinen, som stod på bordet i en kande, og drik denne vin, sagde han, det er mit blod. Jeg skal dø, og mit blod skal flyde for jeres skyld. Det skal I også gøre, hver gang I er sammen. På den måde skal I huske mig. Den gode konge holdt sit sidste måltid, nadvermåltidet, sammen med sine disciple. Og det holder vi jo også stadigvæk, når vi er i kirke og holder gudstjeneste. Vi holder det, fordi at han er den gode konge, som jeg sagde før. Og den gode konge, han vil give alt for de mennesker, som han holder af. Og han holder af dig, og han holder af mig. Han holder så meget af os, at han vil give hele sit eget liv for vores skyld. Han vil give sin krop og alt sit blod for vores skyld. Og det husker vi på, hver gang, at vi holder nadverbord. Og det her måltid, hvor vi får det her lille brød og en lille smule vin. Jesu krop og Jesu blod, siger man. Fordi han er en god konge, der vil give sit liv for os.